I De Gamles By kommer fru Bugge regelmæssigt, og publikummet er trofast, selvom de fleste demente ikke rigtig kan kende fru Bugge. Goddag, fru Andersen. Goddag. Ej, hvor ser du fantastisk ud i dag. Har du gjort dig klar til det store bal? Ja, hvis der er noget. Det er godt, det er godt. Ja. Kom indenfor. Ja. Det, der virker med erindringsdans, eller dans med demente, det er, at der ligger en masse hukommelse i det enkelte menneske, som, hvad skal man sige, måske til daglig er glemt. Men når så musikken kommer på, så kommer der pludselig en masse minder frem. Og minderne i den her forbindelse er så knyttet til musikken, og musikken er knyttet til det at bevæge sig, og det at danse. Jeg har jo nogle forkerte sko på. Har du ikke dansesko på? De ser da ud, som om de godt kan bruges til dans. Jamen altså, jeg vil ikke gøre noget. Jamen Benny, alting er godt jo. Du er den bedste. Nej. Ikke? Jo, vi skal have en ordentlig sving om dig og mig. Ikke? Lidt god musik gør alle mennesker glade. I De Gamles By er fru Bugge ved at få varmet op under de demente ældre. For når først musikken spiller, sker der noget. Na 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 na. Når jeg sur, så spiller jeg en plade. La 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 la. La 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 la. At man kan komme ind ad døren og se en borger, som måske ikke engang ved, hvem jeg er, på trods af, at jeg kommer der hver anden mandag, og så pludselig bryde ud i sang og glæde. Det er fantastisk. Det er meget rørende. Så skal jeg lige præsentere jer for Karsten. Karsten er Danmarksmester. 12 gange Danmarksmester. Så bare skriv jer op og i kø på Karstens balkort. Der er masser af plads, og vi skal nok komme rundt og hive fat i alle sammen. Og vi har en ældre dame, som faktisk har ikke rejst ud af kørestolen, men har sluppet rollatoren og nu danser ligesom alle os andre. Og i starten, der skulle hun have rigtig, rigtig meget støtte, og nu gør hun det faktisk i dansefatning. Og jamen, det er jo bare beviset på, at det her, det kan flytte bjerge. Det kan det virkelig. Skal du danse med Danmarksmesteren først måske? Ja. Så er du i gang med Danmarksmesteren. Og det viser sig rigtig tit, at de ældre demente sagtens kan huske dansetrinene. I De Gamles By er fru Bugge og Danmarksmesteren nået til en lille mini-opvisning for de ældre demente. I en time har de været på gulvet uafbrudt, og det er der nogen, der sagtens kunne blive ved med. Jamen altså, han er meget aktiv og meget glad, og han pifter og fløjter og tager fat i mig og siger, du er fantastisk, og du er den bedste. Og, altså, der er bare, det er ikke til at tage fejl af, at han er virkelig glad, når han er her. Ja. Træk en gammel sweater på. Juhu! Så uanset om man kan huske, eller man ikke kan huske, jamen så er rytmen åbenbart i kroppen, og lysten til at danse og bevæge sig, det glemmer man aldrig. Det skal vi bare blive ved med at holde fast i, de positive oplevelser. Tak for det.